Hej, her hos Hellers har vi lige fået et oliesugepumpe. Elektrisk, og den kan du få som pumpe alene eller med reservoirspand til spildolien. Og i sådan en lille æske her, der har vi pumpen, en ledning og en slange til at putte ned i motoren. Og den slange til at levere spildolien i spanden. Der er pil på, hvad vej olien render, når man tænder pumpen, og det gør man på den her lille kontakt her. Og der er lidt strømkabel, så vi kan connecte strømmen for at få den til at virke. Så er der tilslutning her, hvor man lige tager proppen ud af hullet her, så der ikke kommer skidt ind. Sidder der en prop, og så sætter man sugeslangen i der. Og i den anden side putter vi slangen, som er til oliereservoiret. Og så slutter vi ellers plus og minus til her til vores batteri, som nu driller lidt, sådan der. Og så er vi ellers klar til at suge. Hop. Og på selve pumpen, der er der tændt sluk, og der er også en sikring i tilfælde af fejlmontering eller kortslutning. Det er meget nemt, det her. Det er bedre end håndkraft. Tak fordi I kiggede med. Vi ses hos Hellers.